Her starter vi så i Vinbaren i Stefansgade nummer 9, og her kommer Niklaus Sonne. Goddag, goddag. Det er rigtigt. Det er Vinbaren. Den har vi indrettet til fantastiske arrangementer. Det skal være sådan i den her vinbar, at man absolut kun får det bedste mad og de bedste vine. Det er nemlig det, jeg bedst kan lide at drikke sig og spise selv. Og dem, der har været her i dag, det har været sådan et erhvervsarrangement. De er lige gået. De har drukket fin vin fra Ribera del Duero, og det kunne de godt lide. De har fået Michelin-kokkemad fra en lille operatør, vi har ude på Østerbro, og de har hele tiden hygget sig og haft en messe osv. Og, stort seminar, og de har blandt andet også brugt vores fantastiske internetforbindelser, så nogen har kunnet sidde og være på internettet. Nogen har også bare i løbet af deres møde her i løbet af dagen været på den her fantastiske skærm, som normalt virker, når jeg trykker på det. Der skal lige en adgangskode til. Her der kan vi være på internettet, vi kan have tegnet på skærmene, vi kan filme hinanden, vi kan se folk ude i den store verden. Den kan alt muligt, den der skærm. Der er højtaler, den kan spille musik. Vi kan osv. Optage det, der foregår i lokalet, hvis man skal kunne vise det til kundepræsentationer senere. Så der er masser af gode muligheder i sådan en vinbar. Vi åbner kun, når vi ved, hvor mange der kommer, og der er reserveret på forhånd. Så forlader vi vinbaren, ja, og går ned i vinkælderen. Går vi ud gennem gangen her. Så nu skal vi ned i vores skatkammerkælder. Den ligger lige nede under vinbaren. Det er faktisk rigtig, rigtig spændende. Her der er sådan en, jeg har været i en bank engang, og der var det sådan, at når man skulle hente diskontoen, så skulle man ned ad sådan en trappe. Og så tænder lyset automatisk, og alarmen, og man skal lige stå fra og sådan noget. Ja. Nu er vi på vej ned til en hel masse vinflasker, som vi opbevarer for vinsamlere, der ikke selv har, har vinkældermuligheder derhjemme. Der har vi fem kældre fordelt ud under København. Den ene lige ned under vinbaren, et par stykker ude på Østerbro. En lige her i nærheden også. Vi sælger også lidt vin. Det her det er noget, vi solgte meget af op til jul. Hvis vi fortsætter baglands her, hvis ellers vi kan komme derind med ryggen til, så kan man se om lidt, at herinde der ligger der en frygtelig masse vin. Hvor overhænger jeg lige her? Kom indenfor. Tak, tak. Her kan man så se en masse rum med en hel masse vin. Og nogle af flaskerne har vi ikke fået lagt på plads endnu. Og der er forskellige folk. Der er nogen, der bor i USA, der har deres vin liggende her. Der er nogen, der bare bor det, har deres vin liggende her, fordi de bor i lejligheder og ikke har særlig gode vilkår i deres egne kælder, eller slet ikke har egne kælder. Og den har vi faktisk bygget her i løbet af sommer. Og i morgen der flytter to lejere mere ind, så der går ikke så lang tid, før alle rummene de er lejet ud. Sådan er det gået hver gang, vi har bygget en ny kælder. Nu er vi oppe på 5, og man kan se her, hvordan vinene ligger her for forskellige ejere. Det er alle mulige private. Der er ikke ret mange piger, der samler på vin. Det synes jeg er lidt kedeligt. Ikke fordi det er kedeligt at få en masse vinmænd på besøg, men der er meget langt imellem de piger, der samler på vin. Det undrer os lidt. Sådan har det altid været. Jeg tror, vi har 3 piger, damer, der er deres vin liggende her. Resten det er mænd. Så 100 mænd og 3 damer, når alle kunderne kommer på vin. Sådan. Og her har vi vores hund. Hej hund. Sådan.